Har den fået så meget tilbage i insurance, det er helt vildt. Jeg tror, jeg har det her armbånd på. Det her det er mit suveræn favorit armbånd i spillet. Bare en skam, det er strukken på sådan en weird måde. Rundt om armen. Det ser lidt weird ud, den måde, den sidder på. Jeg har næsten lige før, at han fik en case mere, guys. Når jeg fyldte den her op, den har fyldt op med våben. Jeg kunne faktisk godt lægge dem her nede i bunden, måske, hvis det skulle være. Jeg skal godt lægge det der, hvis det var. Der er en til at spille, men det vil, kan jeg se. Jeg overvejer lidt, guys, at tage en pistol med. Spændende musik, det her. Og så overvejer jeg faktisk egentlig bare at spille noget mere Woods. Er in the mood for Woods, honestly, guys. Tysk hiphop, det er måske ikke lige mig. Just saying. Kind of the mood for Woods PvP. Woods PvP har været virkelig god, synes jeg. Jeg synes virkelig, Woods PvP har været god i går i dag. Jeg tænker, at vi skal arbejde lidt hen imod de der 25 scav kills. Overvej dog lige at lave en hurtig skab på Interchange, ligesom jeg kan finde de der gule pliers, jeg skal bruge. Det kunne jeg nok også godt finde hjemme. Kunne jeg nok også godt finde i, på Woods, men you know. Så kan vi også godt tage den her væk. Rename den her. Jeg har altså organiseret mit freaking OBS, jeg skal ikke rejse. Jeg skal simpelthen have taget mig sammen til at organisere mit OBS. Og der er nogle af de her scener om. Der er mere, jeg skal køre igennem Steam element, eller Stream Elements i stedet for, tror jeg. Особенно вон тот паренек в белом, красава, блядь. А вот тут твой корефан точно бывал. Да? Фотка всю. Кёр стримен фит нок и дэк, айс сэнэ. Бэк нэ дэк ава нэ вэл. Так, бойс! Lad mig gætte, de har bare støvsuget alt, hvad der fucking er at finde her. Uh-oh. Someone is dying.
Men grafikkortet Tetris på en skæft tidligt i morges. Til samme rate. Nej, det gjorde jeg. Jeg fandt grafikkort og to Tetris'er i samme rate i morges. Hello, my friend! Yo, bro? Hello? Well, fucking reject that chat. Reject that. Feels bad, man. Holy crap, der bliver dem afvist der, ikke også? Feels bad, man. I feel rejected, chat. Faktisk ikke, der er noget loot herude overhovedet på det hele område her. Der er aldrig loot herude. Aldrig loot herude. Der er en toolbox herovre. Det ligner som om langt de fleste lige der er playerskats med 26 minutter tilbage af mappen. Der er fandme ikke mange PMC'er på interchange her. Hvis playerskatsen spawner ind nu allerede. Og bare støvsuge alle vegne, som en, der vidderligt nada fucking er her. Der er Thomas. Crazy nok alligevel. Oj. Jeg plejer at lægge en masse gode plejer, så han er. I like my chicks! Det er det eneste grund til, at jeg skulle løbe ud med den skaffer, det var for den her med ud. Det eneste gider jeg faktisk ikke løbe ud med skaffer, jeg har ikke noget på mig, der er noget værd. Fucking to PMC'er, der er stadig ikke holdt af kæft. Og en bagved mig også, summa. Anyway, så slap jeg da for at løbe ud med det. Jeg får at løbe ud til Extract, det var egentlig også fint. Jeg tænker, vi finder plejersene på Roots i stedet for. Men vi kan selvfølgelig spille lidt Interchange på PMC'en, guys. Hvad tænker jeg? Så skyde skads med pistol. Jeg mangler 25 skads med pistolen. Ja, det er lidt nemmere map at spille og skyde skads på den på Woods med. Vi kan lige prøve at se, hvordan mappet det kører. Nej. Vi prøver at se, hvordan mappet kører. Sådan en højhellig søndag her.
Waiting session start, det gik fucking stærkt, det gør. Har I set det her? Har I set det, guys? Kommer nyt Counter-Strike, apparently. Lidt spændende. Faktisk lidt spændende. The Skin Nightmares, bare altså, jeg er ligeglad, for jeg spiller ikke CS anyway, så I couldn't give a fuck. Men jeg synes, det er meget lidt spændende, hvordan det måske kommer til at påvirke competitive og professional scene på sigt. Nu hvor CSGO er så etableret som et e-sport game. Altså, og muligvis et af de bedste e-sports game sammen med LoL. Det bliver da lidt spændende at se, om jeg... Det var Unlucky Boys. Det her headshot i gang, guys. Oh, no. Det er det forkerte headset, bro. Ah, okay. Oh, my. Oh. No. I'm fucking sorry. Backpack, I'm stashing it, guys. No! I'm sorry, dude! I am sorry! No! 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 Wait, what the fuck's going on, Daniel? Please no. No, Jet. Oh no, the unluckiness. Shit.
Are you fucking kidding me? Jesus. Du ryger i helvede for den der. I know, I'm sorry. Fuck. That's so unlucky. Poor fucking guys. No. No. I feel like I'm a fucking asshole, guys. I feel like a complete fucking asshole. What the fuck? Oh, there's a PMC in on this. Let me see, man. Fucking desync. Jeg var... Wow. Det var fucking desync, der ville noget det der, guys. Der var en gang fucking headshot bag, længe efter jeg kom i cover. Nice. Nå, karma, I guess. Det var fucking desync, det der ville noget. Hey, der er folk på, hvad hedder det, interchange, guys. Oops. Det var 100 fucking karma, det der, det var. Hvad skal vi spille med, guys? Hvad skal vi spille med? Skal vi devælge den på interchange, guys? Er det der, vi er, guys? Devæler vi den på interchange, eller hvad? Devæler pistol interchange? Det er det, vi er ude i. Lige præcis her. White Jackson, White Tyson, been known as. Fuck, det var også bare unlucky, det der var. det er nogle shitty tider, vi der den er. Hold kæft, der var mørkt over i pharmacy, hvor til for det. Der var fucking mørkt over i pharmacy. That was really unlucky.
Åh, ja. Det gode med intertjeneste er, at der er super kort matching-tid. Det værste ved intertjeneste er, at der er så lang tid waiting for players hver gang. Jeg ved bare, det er karma, det der. Ikke? Når man laver et kill på som to, som det der, og så bagefter bliver headshotet på den måde der, så ved man bare, at de sørger for karma. Det var max karma, det der, det var. Jeg sidder her med min fine kaffekop her, ikke også, og ser rigtig sofistikeret ud og drikker Pepsi Max af den. Det er næsten ligesom kaffe. Ikke? Det er næsten ligesom kaffe. Den kop, den slukker også, ligesom hvis man drak kaffe. Du klarer mig med hjælp fra mig selv. Jo, men det er rigtigt nok. Den er god nok, Asin. Det er næsten det samme. Næsten det samme. What, der er ikke fucking squad spawn dernede? Eller også er de ikke kommet ind endnu? Nu har jeg scopet, guys, og gunnen til det, og så spawner der ikke nogen dernede ved siden af mig. Nej, hvor fuck er oddsene for det, guys? Hvad er oddsene for det? Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har spawnet her nu, så er der stået to hernede og været i gang med at lave ting og sager. Nu spawner vi, og så er der, og jeg har scopet, og så er der ikke nogen dernede. Det er også lidt træls, ikke? 50% i hænden, så gør de det, så gør de ikke. Det er ringere end dig. Hvad er oddsene? 50%. Hvad er chancen for, at du vinder i lotto? Den er 50%. Enten gør du, eller så gør du ikke. Hvad er chancen for, at du slår en 6'er på terningen? Den er 50%. Enten så gør du, eller så gør du ikke. Sandsynlighedsregning er så nem. Jeg tror bare ikke helt, den holder bortset for det, men you know. Der er nogen til sådan. Vi prøver at se, hvad der er oppe i 21'erne, så. Hvad er det flægt, det der? What the fuck? Hvem har jeg egentlig fået Elite Endurance i dag?
Jeg får lige din endurance. Nice. Jeg lykkes mig for lige din endurance. Ja. Der er det guldkæde her. Bedste 21, men jeg tror jo, at der er en gut uden foran. Jeg synes, vi hørte et eller andet step på wood. Jo, cypher wood så. Eller ikke på wood, på metal. Jeg hørte en SUD helt hernede den anden ende et eller andet sted. How you doing, Cypher? Never I hear a loud SUD shooting like that out in the open. It kind of makes me nervous. The first thing I think about when I hear SUD like that is cheater. I think that guy's above me, right? I think I caught something and I feel tired. Oh no, are you gonna be sick? I hope not. I hope not, Cypher. So confusing. Why am I able? Wait, what the fuck? Why am I able to hear things running above me? That is the. That SUD is scaring me. Was making some redeems or scans on like binary grenades where you only hear them on the left or right side. Oh, that's cool. That SUD makes me fucking nervous. That SUD makes me hella nervous. That shit just smells shit all over. I have no idea what the fuck that guy is.
Yeah, that guy was blatantly cheating. I think he teleported behind me, honestly. Because he shot me in my back. Yeah, that guy was blatantly fucking cheating. Only headshots, by the way. Yeah, that guy was blatantly fucking cheating. I guess he couldn't fucking shoot on that hand. Big time fucking cheating. Shit. Det der, det var bare sus, super fucking sus lobby fra starten af med den SVD der udenfor os. Den måde, den skød på, bare gik fucking amok. Det var bare super fucking sus fra starten af det der. You know? It was mucho sus. Mucho, mucho sus. Mucho sus. Yo, Mike, what's up? Mucho, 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 mucho susus. Chatus. Han havde i hvert fald nogle rimelig heftige RGB-server, ham der. Let's be honest. Jeg er rimelig sikker på, at han teleporter ind bagved hende der også, så det ikke engang skal være løgn. Mucho sus. Nej. Lad mig lige drikke noget, så er jeg klar igen. Så vi ikke skal spille... Håber vi ikke skal spille Interchange, guys. Hvis det her, det er standarden i dag på Interchange. I mean, weekend gamers galore, I guess. Well, then I suggest you probably find another stream then, Mike. Den lobby der er jo bare fucking weird. Den SVD der bare hammer afsted der, det er altid bare... En loud SVD ude i det åbne, det er... Det gør mig altid lidt sus. Og hvad end det der diff-værk, jeg havde af, det var endnu mere sus. Ja, det var... Jo, Arise. Ja, det er fint nok. Jeg tror, han lavede joke. Jeg tror, det var en joke. Det var bare en virkelig dårlig joke. Have an awesome day, Mike. Have an awesome day. Yeah. Jeg tror, det var en dog positiv men joke. Det var bare fucking ring. You know?
How are you doing, Arise? Længe siden. Der er snart ikke mere cola tilbage, guys. Det går da. Jeg synes stadig arbejde. Sådan må du arbejde, synes jeg ikke engang vidste det. Fuck, det er enigt. Det tror jeg, ja, det gjorde du vist egentlig sidste gang, Lohan. Det tror jeg faktisk, du gjorde, ja, Rice. Det tror jeg faktisk, du gjorde sidste gang, ja. Vil du lide dig lige? Okay. Jeg har været nødt til at tage overlov fra min uddannelse, så det er også lidt irriterende. Ja. Jeg har fundet en praktikplads til den 1. september nu. Jo, Bobo, nogle gode rates. Ja, jeg har haft, stort set faktisk kun haft gode rates i dag, indtil cheateren i det her sidste rate her, lige havde. Jeg lige døde i den rate til den mest åbenlyse cheater, jeg længe har mødt, vil jeg faktisk sige. Det er lang tid siden, jeg har haft en så åbenlyst cheater i et raid. Så det var også den første, jeg mødte i dag. Så det var et fint nok. Ellers har det været... Er det... Whatever. Jeg ved ikke, hvad han lavede. Han teleporterede ind bagved mig, så triple headshotet han mig. I nakken. Så den var... Den var helt fantastisk god. Det var fælles, men lige selv efter en lille toggle-knap, der lige kunne have spinbottet ham bare rundt, bare lige skudt ham i fjeset, som han teleporterede bag ved mig. Det kunne være lidt tilfredsstillende, men... Det var pænt obvious. It is what it is. Yeah, exactly. Like, so much going on. Whatever. New game. New gear på. New game. Let's go. Nå, jeg glemte at få en pistol med, gjorde jeg ikke? Nej, jeg fik en pistol med. Jeg fik ikke en pistol med, gjorde jeg, guys? Fik jeg en 5.7 med? Fuck, jeg kan ikke huske, om jeg fik en pistol med. Jo, jeg har pistolen, den sidder i hylster. Bare i hylster. Ja, det lader jeg også lige mærke til. Nå. Det man godt i øjne. Ja. Det er også øjne, man bliver blind på først jo. Og selvom så. Det er jo det, det var lige et øjeblik der. Jeg vil have en rapper. En rapper, rapper, rapper. Jeg vil have en rapper. Og rapper, rapper, rapper. Det er godt, var der en, der spawn der? Er du godt huske? Åh, det ligner seriøst en PMC. Ja, too soon. Too soon til sådan noget snak. Han er ikke over 9 nu.
Måske var jeg. Man på min mentale kapacitet holder til at spille Tarkov i dag. Der er weekend gamers i dag. Har jeg prøvet endelig for at bruge som at kun krudtugler? Hvad er krudtuglerne der? Er det bolsjerne eller hvad? Røde vingummi og mint. Ja, det er nok derfor jeg ikke kender dem så. Det lyder ikke som noget jeg har lyst til at spise uden bare. Men jeg godt kan lide mint, men det er gerne kombineret med noget chokolade. Guys, det så I ikke det der. Holy fuck, det var engang for peak at aim, det der, det var. Han var forvirret over, hun er slut fra. Det var siden. Disable. Kind of funny. Det er kind of funny. Fest med det. Ja, det er kind of funny. I'm disabled. Og det kan jo, der var gunshots. Jeg synes, det lød som om, du havde på highway, der var gunshots. En dyr søndag rent med 100 kroner repsæt til bremsen blev 2,5k til nye kaliber, klodser og skiver. Fy for del af nu er jeg. Må simpelthen skifte det hele, eller hvad? Okay. Er du ikke til fødselsdag nu egentlig, eller familie tamtam egentlig, hvor er jeg? Eller er du på vej hjem igen? Hello. The little fucking I see. I see. Вижу их.
Эй. Конец тебе! Блять, тут нашего завалили. Вон он, блять, крыша! Bro, I'm fucking headshots got tanked, man. Jeg har ingen fucking anelse om, hvor det der det kommer fra! Men jeg føler mig lige. Var det herfra? Var det nede fra Secret A? Eller var det for main indgangen? Jeg har ingen fucking idé om, hvor det der Red Tracer skud det kom fra, guys. Bare ved de gange fra morgenstunden, der bremser den første dag. I see. Helt 100% at prøve på at tage livet af mig. Hvad er hernede? Du må simpelthen være hernede. Jeg har ingen fucking anelse om, hvor han er.
Den der eller sådan ovenpå. Jeg ved ikke, hvor han ellers skal være. Han er i hvert fald ikke noget secret. Det er så døren fandme været åben, og mindre han har listet ind på badeværelsen, uden jeg har hørt det. Jeg er fucking forvirret, for at sige det mildt. Og hvad er ovenpå? Det eneste sted, der er glas, det er ovenpå. Jep, han er ovenpå. Han er ovenpå. Den der her, der kan undgå den. Jeg vil den dør her stå åben til, hvis en case jeg skal bruge den som en escape. Ja, de går ud. Sindssygt, jeg kan høre. Jeg sad der, jeg er helt fucked. Lydmæssigt, der er gærslig. Crazy. Rasmussen, der er der. Ligesom Rasmussen og Avocado. Vil jeg forbedre lydene? Lydene er blevet bedre på Interchange. Holy fuck, hvor er det stadig ringe. Det er så fucking svært at spille det her map, når man kan høre folk helt nede i kælderen herfra, og på rulletrappen ned mod kælderen herfra. Tusind tak, vi follow, Niels. Nej, den M4, der kunne godt lyde sådan der over ved Big Window, eller sådan noget til, den skylder. Eller ved hovedgangen. Tusind tak for follow, mens vi kom til.
Ja, der er nok at runde på ham. Holy fuck, de lyder her, mand. Like, seriously, det er fucking unplayable, det her. Du tykker, det var så slemt i går, med lydene på det her map. Men det her, det er da fucking slemt, mand. Vores PMC-ven, han løb ned af rulletrappen, det lyder som, der løb et eller andet på rulletrappen. På et eller andet, der løb under mig. Den skab der. Jeg troede lige, det var mig, han har råbt på, men jeg tror ikke, det var. Jeg tror, det var helt rundt på en, der løb hernede i Rue. Ej, hvor er det svært at pinpoint. Ah! Ej, jeg må ikke engang komme rundt om hjørnet, når han skød mig. Holy fucking dandies. Det er også utroligt, så længe han kunne høre ham. Helt fuldstændig fucking nødløs, guys. Altså, det var 866, så det var M4-gutten derovre, så det var ikke den samme gut, der ramte mig. Fordi han rammer mig 2 gange i ansigtet, før jeg dør. Double headshot af mig endda. Jeg kunne ikke høre ham der overhovedet. Han var helt lydløs. Skal du have snikke rundt der? Han lavede ikke en fucking lyd overhovedet om der. Holy shit, man. Vi skal i hvert fald ikke spille Interchange, guys. Fuck Interchange. Det er sådan playable, når lyden er så dårlig. Vi der er snits. Jeg får det svært at spille Interchange, når man bare kan, høre så mange forskellige niveauer af lyd og folk, der løber rundt alle mulige steder, hvor man ikke burde høre dem, og det er helt sindssygt. Fucking unplayable Interchange, indtil de burde have fikset ordentligt. One time ago. Så mange gode raids, og så mange dårlige raids, chat. Fra den ene yderlighed til den anden. Jeg synes virkelig ikke, det var ret slemt i går, og lyden var virkelig. Jeg sad den der roste lyden i går på Interchange, det betryder jeg godt nok vildt meget lige nu.
Det, holy fuck, det var dårligt. Det var virkelig en dårlig oplevelse, det der. Er du over mig? Er du nede under mig? Er du, you know, hvor fuck er du henne? Så mange fucking steder, jeg kunne høre lyd fra på en gang. Det var helt crazy. Det er så træls, for jeg elsker Insigns. Fucking bedste map. Without a doubt. Har jeg... Det har jeg... Jeg ved, om jeg egentlig kan bygge en... Jeg har ikke lavet to 5-7's med... Jamen, da jeg spillede Interchange i går, der synes jeg, jeg havde super nemt ved at pinpoint, hvor folk var hver gang, og jeg kunne høre, hvor de var henne, og jeg var slet ikke i tvivl om, hvor folk var henne her. Fucking umuligt at høre, hvor folk var henne. Like, legit umuligt at høre, hvor folk var, specielt over i det hjørne derovre, mappet omkring Techo, Tech, Light, Secret og Furniture. Altså, det hjørne der, det er fucking unplayable. Like, legit umuligt at høre, hvor folk er henne. Helt umuligt. Det er godt nok, det var helt crazy, den der. Det var helt, faktisk mindblown. Jeg er sådan en lille smule mindblown over, hvor ringe det der, det virkelig var. Fordi jeg synes, jeg havde en helt anden fornemmelse i går, efter jeg spillede i går, og jeg bare synes, hold kæft for, at folk bare, jeg ved lige præcis, hvor han er, jeg ved lige præcis, hvor jeg skal ind. Jeg kan lige, når hun placerer mig korrekt alle retninger, for jeg heller ikke er overhovedet. Det var helt umuligt. Men ja, lyden er lidt ligesom at vinde i lotto, specielt inde i bygninger, som en inter... Ja, eller noget. Yeah, and that sentence makes absolutely no sense whatsoever. Kan vi få Man United versus Liverpool live score op? Ja, jeg skal nok lige tjekke fodboldkampen for dig så. Flash går med halv caps lock og det hele. Uh, 0-0 står der. Wow, der står 0-0 i din fodboldkamp. Vil du have startopstillingen også? Skal jeg også servicere dig med den? Hvad sagde den? Silkeborg vandt en fodboldkamp. Men kunne jo ikke have set sammen, sidder i mine æg. Tak, Egger, jeg var lige ved at skulle lige til at gøre det. What a idiot. Sidder min Eriksen trøje i bilen. Okay. Chill, Wild, chill. Prøv bare at lave public service her, ikke? Og så... Det er bare hugget sådan noget. Ja. Kom så, Liverpool. Altså, det bliver normalt lige så også sagt, men honestly, så tror jeg, at United vinder den kamp, der er. Liverpool er... fandme dårligt kørende i øjeblikket.
Liverpool er virkelig dårligt kørende i den her sæson. Big time dårligt kørende. Det skal du ikke se. Comeback, der vil noget, det der. PT comeback. Ja, det er de virkelig wild. Og det er synd, for jeg synes, at spillet nok godt på voldt. Hallo, Stürmen. Hej. Hallo, Stürmen. Altså, på vejen mod toppen. Der lever fuglen der. Jeg troede, de kørte af helvede til for dem. Og de tabte like, nærmest alt, hvad der har været at spille om i de sidste lange, lange stykke tid. Jeg synes hver gang, når de få gange, at de har husket at tjekke fodboldresultaterne efter en weekend, så har jeg bare set Liverpool tabt, Liverpool tabt, Liverpool tabt, Liverpool tabt. Okay. Crazy nok. Der kan I se, hvor lidt jeg følger med i fodbold. Okay. Det er sådan, at jeg følger med. Jo, Mose. What is up? Stille hernede i sommeren, gør jeg. Jeg synes, der blev fattig stille hernede i sommeren. Det var nævnt mange. Nævnt mange. Jo, tusind tak for det, så vi måske. Vi handler lidt med en shot, nu sidder vi en og fint. The most resubscribed for 14 months. Elsker Steels smukring, når de går op for ham der, mens jeg sidder og synger, hvad der sker. It's so fucking sjovt. Upload den forkortede version, den tilrettede version, bliver simpelthen nogen til, at jeg skal huske. Jeg ligger fordi der er på footsteps, der er i starten, og ikke fordi de er en lille smule forvirrende. Oh.
No, chat. No, jeg skal have sat den på 200. Fuck. Han fik travlt. Så man er her omkring. Så man er her omkring. Han er omkring Woodstacks eller andet sted, tror jeg. Eller nede ved cabins. Men mindre han er selvfølgelig er blevet skudt nu. Der fandt han i hvert fald mig. Yep, nope, lad os løbe. Okay. Optimistisk. Hvor de gør, der jagter mig. Fuck that. Uh-oh. Okay, jeg skal blive forrøjt. To sekunder. How the fuck did I survive that, champ? Ah, suka, suka, fuck you! In fucking aimbotting, wall hacking, tracking, blablabla. Hader Sturman og hans guards, de tracker for sygt igennem terrænet, de gør. Det er ESP user nummer 1, det er fandme Sturman og hans, fuck, hvordan kan du kunne få mig derovre? Det er bare, you know, ESP users nummer 1, det er Sturman og hans guards. Пацаны, да он там совсем ёбу дал! Валить надо его! Yes, da-da-da-da-da-da. Чего, блядь? Åh, oh, hvad fanden ikke det er Sturmans guard, der pushet helt op på mig. Jeg skal godt finde på at være omkring Brickhouse. Jeg er ikke helt sikker på, om det er mig, der bliver skudt efter der, eller ej. En lille smule tvivl om det, der var mig, der blev skudt efter gas. Jeg er blevet dumme, da Sturman herfra en gang før. Så, you know. Men ja, han er 100 p omkring Woodstacks. Det er der slet ingen tvivl om. Han er omkring Woodstacks et eller andet sted. Så små var den guard, der jagtede ham, eller jagtede mig, så blev en af. Måske nede ved Brickhouse-ish.
mangler stadig Skeff's shotgun efter. Ja, men nej, den her, det er pistol eller melee. Skeff's shotgun. Mangler stadig Skeff's shotgun efter. Hvad? Hvad, Bobo? Vund! Rundt i woods. Nej, det kan også godt være lidt svært til at starte med, vil jeg sige, magisk. Om end det er et af de nemmere maps. Men direction på det map her kan godt være svært. For ikke det er at bruge sniper rock her som pejlemærket, når man, hvis du har 2D-kortet, så er det her, det er cirka midten af mappet. Så eller efter, om du kigger på den forfra, som jeg gør nu, eller du kigger på den fra siden eller bagfra, så ved du cirka, hvor du er. Det er det, man skal bruge som pejlemærke, for du kan se Sniper Rock, kan du se, for cirka 80% af mappet, der vil du kunne se Sniper Rock. Og så kan du bruge den til at vide virke cirka, hvilken retning du er i eller skal i. Det er skæften, og hvad der er, eller hvad det er for en stil, der burde købe mig her. Hey, what the fuck? Han er større end hende, guys. Han har flyttet sig. Han følte sig, uden jeg kunne se det. Uden jeg har set det, tror jeg. Han kan godt være i skoven herovre. Men det er sjældent, han er det. Men han kan godt være hård.
kan selvfølgelig også være ham en skud, jo. Bare ikke lige, det lød som nogen fik krammen på, hvor han er slet. Prøv at sende granaten ned mod cabins. Så kan den reagere her. Han griner af mig. Fuck, du krønk. Jeg synes nok, jeg nåede at se ham, eller høre ham. Lad os gætte. Hvor mange gange tror jeg, han ramte mig i Forex på et skud, guys? Hvor mange gange ramte han mig i Forex, tror jeg? Yep, han har ramt mig 3 gange i Forex på et skud. Yep, 3 gange på et skud ramte han mig i Forex. Broken. Og han havde ikke line of sight på mig overhovedet, Størman. Han havde ingen line of sight på mig overhovedet, der han havde, ikke? Alligevel vidste han lige præcis, at han sprintede han bare lige op i hovedet på mig. Det var kun hans guard, der havde line of sight på mig. Broken. Mucho fucking broken. Er ikke det samme, som Rekman giver for det? Jo. Mener jeg har det i forvejen. Ja, jeg har mit evasion armband der.
Vi skal spille med, guys. Det skal ikke lige, hvad vi skal spille med. Og så alt det, jeg har... Alt det gear, jeg har fået tilbage insurance, skrabet sammen fra andre PMC'er i dag, sådan, og det er allerede brugt ved 4-5 devs til Dark of Bullshit. Hvor stærkt. Jeg vil skjule det som en perfekt til Woodst. Nå ja, jeg løb en skaf i dag, by the way, guys. Så kommer jeg hen foran mellem Keeper og Brutal. Så ligger Killer død, og der er folk op, og hvem end der er skudt, har man ikke taget hans body armor med. Like, what the fuck? Det er fucking weird, ikke? Har ikke taget hans body armor med. Den lå der bare. Der var sådan tre ting lute fra hans pockets, resten det var bare så. Resten det var lå der bare. Det var så ujet det var. Gider jeg spille med den gang? Jeg er faktisk ikke fan af Mian. Jeg ved ikke, hvad jeg skal spille med. Det er et stort issue altid. Jeg gider ikke spille med nogen åbne. Hvad stander jeg så? Åh, vi skal lige genstarte spillet. Så jeg kan få mine... Hvad hedder det her? Resets tilbage. Det er en god, det er sige god fornøjelse, men det er aldrig rigtig en hel fornøjelse at blive opereret, så pøj pøj, I guess, Foxy. Håber alt er vel, og at det går vellykket. Og forhåbentlig får du tilbage i et stykke.
Ja, drip på, guys. Prøv lige tjek det der. Fuck yeah. Det er fandme drip, der vil noget. Ja, god bedring, Foxy. Hende er lige en rigtig ting, jeg skal lige nå, inden jeg låter ind. Jeg tror lidt, jeg købte nogle flere Pepsi'er derovre inde i Basal forleden dag. Det var fandme billigt. Jeg er virkelig ved at være sulten. Hvad skal I have at spise, guys? Jeg gad godt, at vi havde en anden lækker i køles, eller i fryseren, køleskabet eller et eller andet, der bare lige hurtigt kunne lave toast, og jeg tror faktisk, at vi har hamryg og ost. Jeg kunne godt få lavet toast. Jeg kunne faktisk godt få lavet toast bagefter. Jeg er mega sulten. Kor og kål. Nej, kor og kål. Ris og ris. Not bad. Not bad. Kor og kål og gris og ris. Not bad. Not bad at all. Toast er heller ikke dårlig. Det er godt faktisk for at finde på at lave en toast. Jeg tror, vi har hamburg og ost i køleskabet. Det går jeg godt finde på at lave på Trangfans. Eller det er en robrød. Jeg har spist rugbrød til middagsmad. Jeg gider ikke, og jeg fik rugbrød i går aftes til aftensmad. Jeg gider sådan ikke rigtig lige rugbrød igen. Nej. Vi spiser sindssygt meget rugbrød i øjeblikket, synes jeg.
Jeg har også givet gulo, kål og ris stik sammen i en gryde med en masse krydderier. Det lyder ikke dårligt, må jeg nok sige. Det lyder fandme lækkert. Jeg forventer selvfølgelig noget billede på, på Discord, obviously. Ruskumsnusk, ikke? Det lyder som sådan en rigtig god gang, og you know, alt hvad der er i køleskab med en gryde, og you know, let's go. Fadkoletter med ris, det er fandme også godt, det er Ninja. Jeg synes bare, det er svært fadkoletter i dag, det bliver bare, det bliver så hurtigt bare sådan nogle virkelig tørre skosåler. Med mindre de kommer et eller andet virkelig, virkelig meget, enormt meget sovs ind i ovnen-agtigt deal. Faktisk virkelig, virkelig langt siden jeg har fået koteletter. Det er nok mest fordi min mand, han ikke rigtig gider æde koteletter. Players, der er jeg skal bruge til min dækning. Og så får jeg lige done. Jeg gør 2,5 minutter og skyder så lige en anelse understik, inden vi skal over, så spiller det. Ja. Det var først. Nej, det var sgu det første, der var der. Og ned og kører Maurice på næsovs. Okay, nu. Det er alligevel lidt lækkert. Det var ikke lækkert i forvejen eller. Eller. Plejer så overhovedet i dag, ja. Så det er fandme crazy bare alt gule plejer. Men nu har jeg selvfølgelig også en task til at finde den, så finder man den ikke. Plejer op i en nutshell. Damn! Okay, lad os tage stemmen med. Skyder ham med mig. Kjortune, hvordan er NFT i dag? Er lidt mixet. Lidt mixet. Starter godt ud, og så er det blevet super mixed. Weekend gamers, you know. Bare hænger sammen med min, you know, jeg ikke rigtig gider at spille Tarok med i dag. I don't know. Vigtigt, at jeg kan batte den her. Окружай!
er ikke helt på lysten, når vi har slået op. Nej. Og nu. Det hjælper en smule. Overvej lidt, det her er muligt som i sidste raid, så vi vil lave en aftensmad i stedet for. Spiller arme offstream. What the fuck, Ragdoll? Den var lige, han knækkede sammen. Pizzarester kan noget ikke. Ægger! Bandægger, please. En eller anden bandægger. Ud med ham. You my good sir are an asshole. Og også pizza. Det er jeg fik kebab mix i går. Fændt mig godt, det var. Hvad er der med Twitch's subsigt, der vist i et godt spørgsmål? Anden gang, da jeg ikke viste en subber. Jeg tænker, at måske det er dig, der er bobs, så. Det har virket for mig med andre, der har gjort det. Men tusind tak for resubbet. Hvilken stream er der, man så overhovedet opdagede det? Den sidste, der er subbet, det er Rose. Du er gået i stykker, kære tun. Åh nej, tun er gået i stykker. Feels bad, man. Tak, Toon. Okay. Dropshottet mig lige med buckshot der. Det er imponerende skudt med Magnum buckshot på den afstand der, vil jeg sige. Det er en præcision, der er helt imponerende. Nå, aftensmad tid, guys. Det var forkerte, forkerte vindue, jeg fik for lige to sekunder. High Scaff er mega High Scaff. Anyways, tusind tak for resubbet. Det er fordi, man skal trykke på den der box i chatten, ellers kommer det ikke frem lidt mærkeligt. Ja, yeah, true, man skal sørge for at dobbelt tryk. Man skal trykke på den, og så skal man lige trykke enter for at sende beskeden, ellers så kommer den nemlig ikke. Det er rigtigt, ja. Hvis det er det, du har glemt, tune, jeg ved ikke, om det er det, du eventuelt kan have glemt. Ellers så kommer den ikke frem, nej. Det kan være, du hvis du refresher din side, du så faktisk kan gøre det. At den så kommer. Kan lige prøve en gang. Altså, det plejer at virke. Der er noget færdigt i hideout. Spiller lille doggy, bliver fækket af en skab, vi han ventede med en shot, vi nu sidder vi i lobby. Fucking timing på den sang, by the way, efter hvad der lige skete. Efter at de blev bokshotet i fjes af en skab. Tusind tak, Katoon. Anyways guys, jeg vil hoppe ud og lave en aftensmad. Fuck, jeg spiller Tarkov med i dag. Min mentale kode er brugt af Tarkov.
For dag. Jo, tak, Carl. Så, jeg regner med at streame i morgen, Jørgen, men det kan godt være, at jeg ikke streamer i morgen. I don't know. Kommer lige an på humøret. Jeg skal afsted ud, og jeg er først hjemme med middagstid i morgen, så sådan er den stil. Yeah, I'm doing good, Taco. I'm on my way off. I'm gonna go out and make some dinner. I am starving, and I can't be bothered playing Tarkov. I'm bored of Tarkov. I am burned out of Tarkov, so I... Yeah, don't want to be playing it. I played way too much Tarkov yesterday, and it affects me today, because I just can't find the motivation to play the game. It's boring. So I'm gonna go out, make some dinner, and then I'm probably gonna play some Arma 3 Exile. Off stream with my husband, if you wanna play, if he wants to play, and shoot some people in that instead. Maybe stream it later. I don't know, but I doubt it. I didn't really feel like streaming today either, so I kind of forced myself to stream today. So yes, yeah, gonna be a short one today, guys. Sorry, because it's gonna be real. Han har ikke tid at give mig mig, når han spist. Så gav mig bare med jer begge to. Ja. Yeah. Jeg er tilbage i morgen, maybe, guys. Check this. Hold øje med Discord. Join Discord, guys. You know, join Discord for notifikationer og madbilleder fra Blue og Kat. To skønne kvindemennesker, de lægger tonsvis af madbilleder op, og det er ren madporno. En gang med min bror også. Det er ren porno. Og join Discord for notioner, når jeg går live, og ellers hvis der sker ændringer, poster det på Discord. Men ja, som sagt, guys, i morgen er jeg en lille smule tvivl om min streamer, fordi jeg fortsætter lidt mig selv til at streame i dag, og jeg havde ikke rigtig sådan super lyst til at streame i dag, eller spille Tarkov. Hvilket også påvirker lidt nu, kan jeg godt mærke, efter sådan et par halvirriterende devs. Jeg tror, det har været fjerde devs i træk nu, eller sådan noget, til sådan noget virkelig irriterende noget. Startede med cheateren, og så er det bare gået fortsat derfra, så... jeg gider ikke sidde og være irriteret over et spil, så jeg kan lige så bare lave noget aftensmad i stedet for, fordi jeg er sulten, så ja. Anyways, guys, hold op med Discord i morgen. Hvis jeg ikke streamer, så skal jeg nok poste på Discord i nogenlunde fornuftig tid. Og ellers så må I have en fortsat super awesome søndag aften, og så ses vi i morgen, og nogle af jer måske senere. Bye bye! Og jeg rater ikke nogen, for der var ikke nogen, der streamede overhovedet. End de helt store streamere. Så tak for subs, follows, og de der ting, der sagde jeg i dag, guys. Fornøjelse som altid. See you tomorrow, eller så i hvert fald tirsdag, tænker jeg. Jeg streamer ikke næste weekend, by the way. Der er Vanessa hjemme. Anyways. Jeg vil ud og lave noget mad. Jeg er sulten. See you. Hej hej chat. Farvel.